Godt, jeg skal bosse om sådan en Philips OneBlade her, og det er æsken, den er kommet i. QP 2520, made in Indonesia, designet i Netherlands. 2 års verdensomspændende garanti. Lad os prøve at se. Okay, sådan ser det ud, når vi åbner den. Philips OneBlade. 1 blad og 3 kamme. Lad os prøve at ryste det ud og se, hvad der er i det. Okay, der har jeg simpelthen 3 skægkamme her, og ja, det er sådan en beskyttelse til bladet, det tror jeg. Der ligger noget her, der må være, ja, det er selve papirbladet. Så gætter jeg på, at maskinen ligger nede i her. Der ligger noget der, lad os se, hvordan den ser ud. Den ser sådan her ud. Godt gummigreb at holde på, det tænker jeg er vigtigt, så man sådan ikke glider, når man barberer sig, så man pludselig får barberet det halve af det, man har strøm på os. Ja, fantastisk. Og så ser det ud som om, at der ligger en ledning hernede. Det gør det. Gør der. Oplader. Super. Så faktisk, ja, det ser ud til, at det er det samme stik som mine øvrige Philips produkter. Det er dejligt, så kan man skifte oplader og bare have en side. Og så er der noget brugshenvisning her. Og det ser ud til, at den her klædes på der. Det ser ret simpelt ud. Jamen, det glæder mig til at komme til at prøve.